Lummer Vinter. Gangsterne og de danske værdier. Den 19. december. Der er det, der skal forhindre røde hunde og mislinger. Og slet ikke at tale om influenzaepidemier eller kampen mod pandemien. Indsatsen mod andepest, som endnu ikke var slået ned trods første, anden og tredje vaccination. Men det var ikke de aktuelle farer for den globale folkesundhed, der bekymrede Birger Bentzen mest. Han er manden bag Folkerups gigantiske væksthus med medicinsk cannabis. Lige nu havde stationsbyens lokale storkapitalist, ejeren af Cannabis AS, mest af alt brug for en kapitalindsprøjtning. Det bliver en lummer vinter, for under sneen forstummer de dumme klummer, der tænder som mundtunger, forhindrer det unge under, der glimter. Hvad er det, jeg siger? Er det mærkeligt, at jeg mærker, det skriger? For det er forfærdigt, at vi færdes på stier, ved de bjerg, vi bestiger, er et bjerg, tiger, tigers kamp for værdier, så jeg siger. Jeg siger. Det bliver en lummer vinter, for under sneen forstummer de dumme klummer, der tænder som mundtunger, forhindrer det unge under, der glimter. Hvad er det, jeg siger? Men er det mærkeligt, at jeg mærker, det skriger? For det er forfærdeligt, at vi færdes på stier, hvor de bjerg, vi bestiger, er et bjerg, tiger, tigers kamp for værdier. Så jeg siger, det bliver en lummer vinter. Det bliver en lummer vinter. Når revisoren fra Holbæk, Peter Wernersen, i daglig tale blandt erhvervsfolk, blot kaldet PW, blev hidkaldt, var det fordi, der var store problemer. Pengeproblemer. Det vidste PW. Men det gjorde ham ikke hverken nedladende eller nervøs. Det her var jo en vigtig del af hans arbejde. At rådgive iværksætterne og virksomhedsejerne, når de havde pengeproblemer. På førstepladsen det benhårde arbejde med at føre overskud derhen, hvor skatten er lav. På andenpladsen handlede opgaverne oftest om venture capital. Altså skaffe penge til investeringer, når ejernes egne midler ikke rakte længere. PW og Bentzen kendte hinanden godt, så det handlede om at gå lige til sagen. Jeg skal vækste, PW, ellers så taber jeg det hele på gulvet. Hampmarkedet, altså cannabis, som det hedder i den store verden, er jo netop globalt. De store medicinalfirmaer vil i længden ikke nøjes med min produktionskapacitet. Og så er der hele det store legaliseringsprojekt, hvor flere og flere stater over hele verden gør det muligt at bruge cannabis som rusmiddel. Det vil kræve en helt anden kapacitet. Jamen, i den sammenhæng er produktionen her på farmen her i Folkerup er sammenlignet med en potteplante på altanen i en toværelses lejlighed. PW, en lille mand med glat barberet hoved, lyttede, nikkede frem og tilbage som en Buddha i en orientalsk restaurant. Nu kom Birger Bentzen til sagen. Jeg er på jagt efter risikovillig kapital, der skal bygge verdens største væksthus her i Folkerup. Ah, men det er sgu ikke så let, fordi det der med cannabis stadig lugter for meget af Christiania og kriminalitet. Bentzen fatter sig. Nu er jeg blevet kontaktet af bitcoin-milliardæren Jack Black. Ja, han hedder jo egentlig Jan Olsen og er søn af den gamle rockerleder Honda Torkild. Men den unge Jack har set, at fremtiden ligger i det legale marked. Faren har alle dage levet af kriminalitet. Sønnen drømmer om at blive rig i bitcoins og alt det der, jeg ikke ender en pind om. Men bitcoins, guld eller dollars. Finanserne skal arbejde for at formere sig. Og han vil investere, fordi han tror på, at cannabis bliver lige så lovligt et rusmiddel som fransk bourgogne eller brændevin. Bentzen var dårligt færdig med at fortælle om den nye finanskontakt, før hovedpersonen bankede på døren. En temmelig lille, men meget slank mand, der tydeligt måtte puste sig op for at krænge sig ud af splejsens ubehagelige rolle. Hans følge af tre bodyguards var til gengæld af helt andre dimensioner. Alle med solbriller, som de formentlig aldrig tog af, og alle i sorte habitter med sorte skjorter. PW blev øjeblikkelig skeptisk. Birger Bentzen blev, helt ærligt, en smule bange og havde en ubehagelig mindreværdsfølelse, da de satte sig ved det store, mørke mødebord, selvom det faktisk var Bentzen, der var værten. Ret tidlig i samtalen rejste Birger Bentzen noget af sin skepsis for det finansielle samarbejde med Jack.
For der var jo lige det der med Jacks engagement i bitcoins. Den der mærkelige valuta, som bankerne ikke ville kendes ved, og hvor det var svært at spore, hvor pengene var tjent. Angsten for globaliseringen. Og det helt aktuelle, tidsåndens nye fadervor. Danske værdier. Slap nu af, Bensen. Jeg har læst til menneskekender i livets skole. Folk elsker allerede historien om rigdom, som kan skabes helt uden om de habitklædte zombie-kapitalister i de store banker. Nu har de siddet der og ravet til sig, og deres egne venner generationer, de har svindlet i ind- og udland og må lukke hele bankafdelinger, fordi de ikke kunne styre sig selv. De skal sgu da ikke sætte dagsordningen for ordentlig moral. Bitcoins er den nye samfunds Sherwood-skove. Og jeg, ja, vi to, vi bliver de moderne tiders Robin Hooder. Vi går helt udenom de rige, og så skaffer vi en lovlig joint og hurtige penge til dem, der vil lege med. Et los i røven til bankerne og velfærd til den lille mand. Det er sgu da en af de helt ægte danske værdier. Jack Black var helt oppe at køre resten af mødet. Begrebet overbevist eksisterede i den lille time møde 2, ikke i Bensens tankesæt. PW havde opgivet at blande sig i samtalen, lige indtil seancens slutning, hvor Biver stilfærdig rådgiver, statsautoriseret revisor, Peter Wernsen, forsigtigt spurgte Jack, om de måske var lidt for tidligt ude med en investorsamarbejde. Lige nu. Hvad nu her, PW? Nu snakker du sgu som en røst fra fortiden. Som en slidt prædikant med et dødt evangelium blandt de gamle pengemænd. Jack pegede på ham med en finger, så spidser den formentlig havde boret sig ind i den lille skaldede mands hjerte, hvis bitcoin-milliardæren havde trådt bare en halv meter længere frem. Hvordan pokker tror du, at det her lille latterlige land havde set ud, hvis Dalgas ikke havde opdyrket heden? Eller hvis Ole Kirk Christiansen ikke havde støbt trælejetøjet om til Lego-klodser? Eller den helt store mand, skibsrederen? Tror du, A.P. Møller ville være blevet blandt noget som helst af de største, hvis ikke han havde taget chancerne, da de bød sig? Det vi gør, det er noget, vi har lært af den gamle skipper Arnold. Rettidig omhu. At handle før det er for sent. Det er da om noget et udtryk for de danske værdier. Slaget var slut. Verden var nærmest lamslået, da gæsten rejste sig med sit følge for at gå. Et sidste budskab mand til mand. Og Biver, sagde den splejsede, magre, sorte Jack med sit unge ansigt helt tæt på og med de tre vagtfolk bag sig, formentlig stirrende stift for Bensen, hvis man ellers kunne se deres øjne igennem de sorte solbrilleglas. Du siger ikke noget om det her møde til nogen, vel? Og så viskede han vislende. Og hvis du gør det, så kommer en af drengene her og blæser knuppen af dig med en halvautomatisk oversaget Beretta. Bensen stivnede. Beretta, jagtgeværet. Jack drejede om på hælen efter sine sorte vagter. Så stoppede han abrupt og vendte sig i døråbningen og smilede som en konfirmand til de to lamslåede mænd. Rolig nu! Det sidste var bare min værdindegave, ikke? En julebuket af danske værdier. Ironi, sarkasme, humor. You name it. Det bliver en lummer vinter. Det bliver en lummer vinter. Lyt med i morgen til næste afsnit af julekalenderen Lummer Vinter. Musikken til Lummer Vinter er skrevet, komponeret og sunget af Sebastian Brønum. Det bliver en lummer vinter. Det bliver en lummer vinter.